Sæt. Bliv. Det, I ser nu, det er, at jeg er gået videre i træningen. Men prøv at høre her. Der er gået 3 minutter fra den sidste video, eller den første video, vi lavede, hvor det var, jeg viste det her med trykket. Det her, det er 3 minutter efter. Andet er det ikke. Det her med, hvor det var, han valgte at komme ud og trykke selv, og skal egentlig lære at gå pænt. Og det gør jeg jo selvfølgelig ved, det er, at jeg har gjort ved det her target, at det kan betale sig at trykke på min hånd, og det kan betale sig at følge mig. Det går, prøver vi, jeg har brugt 3 minutter på det. Mere har vi ikke. Og det handler hele tiden om, at jeg går væk fra ham. Sådan er det. Og det er også en af de 6 øvelser, skal jeg lige hilse at sige. Så jeg belønner ham jo nu. Hvis han kommer i trykket selv, kan man sige, nu går jeg væk fra ham igen. Hvis han smider jeg hele snoren. Hvis han kommer i trykket, altså går fremad, så enten vælger jeg at gå væk fra ham. Hvis han så ignorerer at komme hen til mig, det gør han så ikke nu. Men hvis han gør, og jeg går væk fra ham, så træder jeg bare på snoren. Og så kommer han jo selv i trykket igen, og så kommer han tilbage. Og det er den måde, at vi egentlig arbejder med det på. Jeg vil bare lige vise det, fordi der kun er gået de her 3 minutter. Mere er der ikke. Det er et spørgsmål om at gøre det på den rigtige vis. Så kan vores hunde lære at gå pænt, uden at være i tryk. Og uden at de skal trække. Egentlig på et par dage kun. Sådan. Det kan godt være, at I skal bruge en uge, men det er også ligegyldigt. Prøv at forestille dig den uge, hvilken investering det er for resten af livet. Altså ham her, han kan blive 15-17 år. Så der er masser af gode år i ham endnu jo. Hvor fanden skal vi ligge og slås hele livet? Det er fuldstændig åndssvagt, når vi kan få nogle rigtig fede, sjove oplevelser sammen. Bye bye. Så god træning til jer andre. Så vil jeg gå lidt videre og gå et nyt sted hen her og arbejde med ham.